Hvis man er forsker, så er det ligesom at deltage i en sportskamp. Det hjælper ikke noget at være den bedste i Aarhus eller den bedste i Danmark. Man vil gerne forsøge at være den bedste i verden. Ja, Flemming Besenbakkers ambitioner har aldrig ligget under for dansk jantelov. Og nu har den driftige og berømte nanoforsker fået endnu et bevis på, at der er bund i de store ambitioner. Den ene af de to Holst Knudsen-priser, Aarhus Universitets største forskningspris, går i år til Flemming Besenbakker. Og den er ikke bare endnu en pris i den omfattende samling. Den her pris, det er en af dem, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og det er jeg, fordi den selvfølgelig kommer fra Aarhus Universitet. Og det er trods alt min base, og mange af de priser, jeg har fået, det har fået fra udlandske priser og andre nationale priser. Og Holst Knudsen var jo en af the founders for Aarhus Universitet. Og han var med i den allerførste kreds af driftige unge erhvervsmænd fra Aarhus, der etablerede det oceanske Jyske Universitet, som det vil sige dengang. Og det er efter min mening den højeste pris, man kan få på Aarhus Universitet, så den er jeg rigtig glad for. Du er jo blevet omtalt, eller bliver omtalt som Danmarks Mr. Nano. Kan du huske, hvornår det for alvor gik op for dig, at nanoscience var fremtiden? Jamen det ved jeg nogenlunde helt præcis, fordi det var i slutningen af 90'erne. Jeg sad selv på det tidspunkt i Naturvidenskabeligt Forskningsråd, og jeg har mange internationale kollegaer, og jeg vidste, at der var sat en kreds i det amerikanske forskningsrådssystem, der skrev en rapport til Bill Clinton og Al Gore dengang. Og det de faktisk gjorde, det var, at de rejste i Europa og skrev den her rapport, og submitter den til Bill Clinton, og han blev straks meget exciteret over det her. En visionær politiker, der kunne se, at det her det var noget, der kunne føre til den næste industrielle revolution. Og han lancerede så i januar 2000 det amerikanske nanoteknologiprogram. Og Flemming Besenbakker gjorde der også et ihærdigt forsøg på at råbe danske politikere op. Men på Christiansborg rimede nano kun på noget meget småt og uforståeligt. Efter få år kom der dog et gennembrud. Så blev der skrevet om det i mange steder, New York Times og andre steder, amerikanske medier osv. Lige pludselig begyndte alle at tale om nano. Og lige pludselig var der også danske politikere, der begyndte at tale om nano. Og fra det tidspunkt, så kommer der artikler i Scientific American og tidsskrifter osv., og så bliver nano et buzzword. Flemming Besenbakker har om nogen været manden bag udviklingen af nanovidenskaben i Danmark. Og han pressede tidligt på for at få etableret en uddannelse på Aarhus Universitet. Jeg kunne ligesom se, at der måtte ske noget nyt noget, og hvis man kigger tilbage i min karriere, så sådan hver 10 år, der er der sket noget andet sådan nyt noget i min karriere. Og jeg gik så til den daværende dekan, Carl Pedersen, og sagde, at jeg synes, vi skulle lave en uddannelse i nano, fordi nogle gange folk ikke tænker på, det er, at universitetets aller fornemmeste opgave, det er at uddanne nogle dygtige unge mennesker. Så uddannelse er topprioritet på universitetet. Så det vi faktisk gjorde i slutningen af 2001, det var at sende en henvendelse til undervisningsministeriet og bad om at få lov til at lave en ny nanouddannelse. Uddannelsen, den fik han, og han fik til med et nanocenter, som han rekrutterede folk til på en lidt utraditionel, men meget Besenbakkersk måde. Jeg gik rundt på de enkelte institutter og bankede på nogle døre, og kriteriet for at jeg bankede på døren, det var, at folk de var excellente, dygtige forskere, og at de samtidig arbejdede inden for nanoområdet. Og på den måde så er nano sådan bygget op fra at i princippet en person til at begynde med sådan en lille styregruppe på en 5-10 stykker, og derefter er vi i dag, der er 60 forskere, lektorer og professorer tilknyttet i nano. Der er 155 PhD-studerende, der er 70 postdocs, altså mennesker i videreuddannelsesstilling. Der er en lang række udlændinge tilknyttet centret, og så har vi et optag og vortlig på ca. 40 nanostuderende. Så det har været fantastisk at se. Når vi kommer til januar, har jeg været leder i nano i 10 år, så det er ligesom at se et barn vokse op og blomstre, så det er jeg rigtig glad for. E-nanocentret har formået at tiltrække mange af de bedste udenlandske PhD-studerende, og internationalisering var der også et mål helt fra begyndelsen. Og netop det, at vi måske laver i-nano, altså i for det interdisciplinære aspekt, det er noget, der sådan har virkelig givet genlyd mange steder, både i Europa og i hele verden, fordi selvom forskere ofte er meget visionære personer, så er de også nogle gange meget konservative, og det vi faktisk har brudt murene ned mellem de traditionelle fagdiscipliner, det er faktisk sådan været unikt, og jeg synes, det har været fantastisk at se det her komme op og stå. Der har været stor opbakning for mange kollegaer fra ledelsen på Aarhus Universitet, og senest her fra ledelsen og bestyrelsen i forbindelse med det byggeri, der er på Langelandsgade nu, hvor vi i sommeren 2012 kan flytte ind i nye lokaler med 10.000 kvadratmeter. Nogen vil måske sige, at det at etablere nanoscience her i Danmark, det har været lidt som at sparke åbne døre ind, fordi med al den fokus, der har været på naturvidenskab og på interdisciplinaritet, der ligger nanoscience jo lige til højre ben. Hvad vil du sige til det? Har det været som at sparke åbne døre ind? Det ved jeg ikke, men altså man kan sige, at den der fokus på interdisciplinaritet, det vil jeg godt tage lidt af æren for, fordi det er faktisk blandt andet på grund af nano, det her sket. Ikke? Og man kan jo sige lidt i dag, nu på Aarhus Universitet, når vi er inde i den faglige forandringsproces, det sker her, hvor blandt andet et argument fra ledelsens side har været at lave de der tværgående centre. Der vil jeg sådan i al beskedenhed sige, at din nano har været en rollemodel for nogle etableringer i det her center.
Men det er da selvfølgelig klart, at vi har været inde i et område, der har haft bevågenhed. Jeg synes, man fra Danmarks side kunne have gjort endnu mere. Jeg mener faktisk godt, man kunne have haft sådan et nationalt nanoprogram, som man har haft i Holland og andre steder. Det har vi ikke haft. Man har så valgt at etablere det strategiske forskningsråd og højteknologifonden osv. Så jeg klager mig ikke. Jeg tror, at en nanocenter har tiltrukket 700 millioner siden 2002, så vi har både været dygtige og heldige. Men ja, altså jeg mener også, det er også... Det er også arbejde for sagen, lad mig sige det på den måde. Flemming Besenbacher er flere gange kåret som den mest indflydelsesrige forsker i Danmark. Og i 2007 udnævnte ingeniøren ham endda til at have større magt og indflydelse på den politiske forskningsdagsorden end selveste statsminister Anders Fogh Rasmussen. Det grinte jeg noget af og skrev tilbage til ingeniøren og sagde, at hvis bare jeg havde lige så meget indflydelse, eller halvt så meget indflydelse som Anders Fogh, så ville jeg være en meget lykkelig mand. Men lad nu det være. Årsagen til måske at blive en kåret til det her, det er vel, at jeg har sådan... ikke været bange for at ytre mig, og måske også en person, der siger tingene lige ud, er villig til at kalde en spade for en spade, også i forskellige forsamlinger. Og også både tale nogle gange mine egne kollegaer imod, også tale om som sige, byråkrati imod. Jeg forsøger at gøre det på en konstruktiv måde, fordi jeg gerne vil flytte tingene fremad i den rigtige retning. Men nogle gange er man måske sådan lidt tilbøjelighed til at bare tale dem efter munden, og det gør jeg ikke altid, men jeg forsøger at gøre det på en konstruktiv måde. Er der for mange forskere og forskningsledere i Danmark, der er blevet lidt for skræmte til for at åbne munden og holde igen? Det synes jeg nogle gange. Jeg synes, at der har været lidt en tendens til, at jeg mener, at vi har også en forpligtelse som forskere, både til at speak up internt på universitetet i det danske miljø, blande os i politiske debatter. Hvis man sådan kigger i Folketinget og den politiske debat, det er meget, meget få naturvidenskabsfolk, der er villige til at stille sig op og indgå i en politisk debat. I mine øjne, hvis man kigger hele problematikken om GMO osv., den blev tabt på gulvet, fordi forskerne ikke var villige til at gå ud i forsamlingshuset og forklare, hvad det her det drejer sig om. Så jeg kunne ønske, at nogen flere var villige til at gå ind i den politiske debat. Det er ikke kun forbeholdt humanister og andre folk til at deltage i debatten, sådan samfundsdebatten i bredeste forstand. Men forskernes ansvar er langt større end blot at deltage i debatterne. Flemming Besenbacher mener, at alle forskere bør indse, at de har en pligt til at hjælpe med løsningerne på de helt store globale problemer. Se, i industrien har man i mange år talt om CSR, Corporate Social Responsibility, og nu mener jeg, at vi i stigende grad inden for forskningsverdenen skal til at tale om SSR, Scientific Social Responsibility. Og det jeg gerne ønsker, det er, at forskerne i højere grad også påtager sig et ansvar for at lave noget grundforskning, der kan være med til at løse nogle af de store problemer, som verden er konfronteret med i det kommende år. Rent drikkevand, billig medicin til at bekæmpe mange af de sygdomme, som verden i dag er konfronteret med, energiformer, der ikke påvirker vores miljø. Og hvorfor er det vigtigt at, om man så må sige, få den dagsorden sat? Ja, det er vigtigt, for ellers ser vi den tendens, vi ser i dag, hvor politikere kommer top-down og laver forskningsprioriterende inden for snævre områder, energi, fødevarer, miljø, og gør det så snævert i mine øjne, at der faktisk ikke er plads til at lave den grundforskning, som vi skal gøre her. Så det er forskerne, der skal på banen igen, tage ansvaret for det her, og så tror jeg også, at politikerne vil erkende og dermed have større tillid til os og definere nogle kroner i lidt bredere rammer. Når man møder dig, så virker du som en mand, der har energi nok til at leve to liv på én gang. Kan Flemming Besenbacher overhovedet slappe af? Ja, det kan jeg godt. Men jeg holder mig der med job, og jeg arbejder mange timer, men jeg kan godt slappe af. Jeg har et sommerhus ude på Mols, hvor jeg ynder at komme ud i hver eneste weekend og slappe lidt af i. Og jeg elsker at gå i den jyske opera og høre en rigtig god opera, og jeg elsker også at lytte til god musik osv. Så jeg kan godt slappe af, men jeg arbejder rigtig mange timer. Og så kan du godt koble fra også, mens du hører opera og sidder i sommerhuset? Det kan godt være, men jeg har altid et stykke papir i inderlommen om blyanten, så hvis jeg får en god idé, så skynder jeg mig lige at skrive den ned, inden den bliver glemt.